var ikke fordi, at der var noget galt med jeres højtaler derhjemme, eller der var huller i vores bånd, at lyden ligesom manglede en gang imellem. Det er simpelthen fordi, at MTV har klippet nogle ord ud, som de ikke synes var så pæne. I hvert fald ikke pæne nok, til man kunne sende dem ud i fjernsynet. Det er ord som motherfucker eller nuts, som er et slangord for det, der hænger lige syd for drengenes tissemand.